Hej, jeg er en AI-avatar af Ole Hansen, og det er mig, der er underviser på arbejdsmiljøuddannelsen her hos Lekon Rådgivning. Formålet med arbejdsmiljøuddannelsen er at sikre, at både arbejdsmiljørepræsentanter og arbejdsmiljøledere får den nødvendige viden og de rette metoder til at varetage sikkerheds- og sundhedsmæssige opgaver i arbejdsmiljøorganisationen, både i det daglige arbejde og i de mere strategiske beslutninger. Kort sagt, vi styrker dig, så du kan styrke arbejdsmiljøet der, hvor du er. Hej Ole, jeg hedder Camilla. Det lyder rigtig godt, men jeg vil rigtig gerne høre lidt mere om, hvad man lærer på uddannelsen. Hej Camilla. På uddannelsen får du kendskab til arbejdsmiljølovgivningen og bekendtgørelsen for arbejdsmiljøorganisationens opbygning, roller og samarbejde. Du lærer at identificere, kortlægge og håndtere arbejdsmiljøproblemer systematisk og forebyggende i din virksomhed. Det lyder godt, men jeg synes, jeg mangler nogle praktiske eksempler på, hvordan jeg kommer i gang med arbejdet. På uddannelsen arbejder vi ud fra dine egne arbejdssituationer. Vi deler erfaringer og finder løsninger sammen. Her er der nemlig både tid til sparring og nysgerrige spørgsmål. Undervejs omsætter vi regler og metoder til praksis, så du kan gå hjem i din virksomhed og skabe forandring med det samme. Du vil blive præsenteret for de mest effektive metoder til at opdage og forebygge risici, både for det fysiske og psykiske arbejdsmiljø. Og så får du helt konkrete redskaber til at håndtere belastninger, analysere ulykker og skabe et systematisk arbejdsmiljøarbejde, der holder i længden. Det lyder både spændende og relevant. Jeg er faktisk meget nysgerrig på, hvad vi selv kan gøre som forebyggende tiltag. Det kan jeg godt forstå. Forebyggende tiltag kan være nøglen til et trygt arbejdsmiljø. Lad mig give dig en kort introduktion til runderinger. Det er nemlig et nemt og effektivt værktøj i det forebyggende arbejdsmiljøarbejde. Runderinger handler i bund og grund om at komme ud i virkeligheden og se arbejdspladsen med arbejdsmiljøbrillerne på. Vi opdager ofte ting i praksis, som ikke fremgår af APV'en. Løse ledninger, dårlige adgangsforhold eller medarbejdere, der har fundet kreative løsninger for at spare tid. Og når AMU jævnligt laver runderinger, bliver det også en måde at være synlige på og skabe dialog. Medarbejderne får lettere ved at henvende sig, og man får taget fat i problemer, før de udvikler sig til ulykker. Så tænk på runderinger som en slags forebyggende serviceeftersyn. De tager ikke lang tid, men de kan gøre en kæmpe forskel. Det var min introduktion til vores arbejdsmiljøuddannelse. Her er alle brancher velkommen, så hvis du vil have høj faglighed og et godt læringsfællesskab, så tilmeld dig den lovpligtige arbejdsmiljøuddannelse her. Jeg ser frem til at tage imod dig i Roskilde. Vi ses.